Som I ved, så er det en fast tradition her på kanalen, at vi laver de her pack openings hver eneste fredag. Og i den her uge, der bliver det nok vildere end nogensinde før. Vi starter så ud med, som I kan se her, jeg har lavet et plus 84 player pack. Man kan kun lave en enkelt af dem. Jeg synes bare lige, vi starter ud på den her. Vi får ligesom lige at sætte, hvad kan man sige, sætte stemningen lidt. Well, det kan blive godt eller skidt. Det finder vi selvfølgelig ud af. Lad os se, hvad EA har gemt i posen til os. Og well, der er en masse pakker, som jeg selvfølgelig har samlet sammen i løbet af ugen, som altid, som vi skal have åbnet, og vi kan se 13 pakker i alt. Ikke nogen Division Rivals World i den her uge her, simpelthen fordi jeg slet ikke spillede FIFA i den her uge overhovedet. Ja, lidt skidt, men der er stadig 13 rigtig, rigtig gode pakker gemt i blandt hister her, og ikke nok med det. Prøv at se, hvad vi også lige har. Både well, der er først og fremmest min, den her Next Generation spiller i, ja, jeg har ikke rigtig super fan, det er, men helt sikkert, og så er der altså en Icon Pack her, som jeg lige lavede i, basically, absolut med den eneste årsag, jeg skulle åbne den her video her. Vi kan sige, sidste uge åbnede rent faktisk et Icon. Mit første Icon nogensinde, hvilket var sindssygt hype, så vi garanteret at få et her også. Og lad os se, om det kan blive lidt bedre end Verom. Jeg tænker, at vi starter med de her blandede pakker, hvor du får sådan nogle, både nogle bronzespillere i og sådan noget der. Fordi det er meget, meget sjældent, at de giver noget helt specielt godt, som vi kan se her for eksempel. Og den næste her, der, shit. Jeg skulle... okay. Vi får en inform walker, vi får Tillemans. Sorry, let's fucking go. Men det var det mest cringe syge nogensinde. Please, ikke vil lade mig klippe det der ud af kontekst. What the fuck, dude? Jeg skulle igen til at sidde og sige, jeg tænker bare at åbne pakken for sådan et. Den var shit. Så får vi inform Tillemans. Jesus Christ, jeg ved ikke engang, hvem der var i inform den her uge faktisk. Men det er faktisk rimelig decent, da. Han går virkelig kun for... Han går kun for 25k. I mean, det er stadigvæk fucking vildt. Det er sådan, altså, i forhold til, at jeg næsten ikke har brugt nogle coins på de her packs her. Det er sgu da ret decent. I mean, I'll take it. I'll fucking take it, altså. Ja, yeah, okay. Jamen, helt skidt bliver det så ikke den her pack-opning alligevel, kan man sige. Men spørgsmålet er så, om vi kan få noget, der overhovedet bedre end det. Bliver i hvert fald ikke lige den her omgang her, kan jeg se. Er det en god gammel? Det er en god gammel Bjørki. Yes, sure. Super fedt. Skal vi se, nu er vi nede på 10 pakker, så vi har de her Electrum-spillerpakker. Jeg tænker, det er dem, vi tager. Og vi kan også jo tage den her spillerguldpakke først, faktisk. Jeg tænker, at vi lægger ud med den en gang her og ser, om der kommer noget godt op. Nej, det gør der minsanden ikke. Hey, Paulo Nuacho, legenden, come on. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var så hype over det. Og på det, så har vi de her Electrum-spillerpakker. Vi har 3 af dem, så skal vi ikke bare få åbnet dem med det samme. Der er en her, hvor vi ikke får nogen garanteret plus-rating. Så er vi får garanteret 80+, og så en med 82+, i garanteret. Så lad os starte med den, hvor der ikke er nogen, som sagt, garanteret rating. Lad os se, om vi ikke stadigvæk lige kunne sneak et eller andet ind. Eller ikke, i hvert fald fransk center midt. Og det ligner en aua. Ja. Au, for en dårlig... Pakkes... Nej, det fungerede ikke rigtig, den joke der. I tried, I'm sorry. Vi så med den her nu. 12 spillere, 6 guld, 6 sølv, 6 af dem er sjældne. Minimum 1 af dem er 80+, i det mindste. Og det er hverken en board eller noget som helst. Er det over igen? Okay, jeg skulle lige til at sige, det er Mukiele. Okay. Så har vi den her sjældne Electrum spillerpakke, hvor der er minimum 2 fish rated i. Så må det ikke, der lige kunne komme et eller andet decent her. Der er et board, ikke nogen walkout, desværre spansk. David Silva måske, endnu værre, vi får Luis Alberto. En 4 fish rated dog, igen, det er decent nok, bare få nogle af dem her. Vi kan smække lidt nogle SBC'er, vi får en lille cheeky Marcelo også. Ikke at der er noget specielt over det generelt, hvordan den her pakke her. Ikke noget specielt at råbe hurra for, men forhåbentlig kan det ændre sig med det næste pakke her. Nu har vi simpelthen, vi har faktisk bare 3 premium spillerguldpakker, hvor der er garanteret 80+, i alle sammen. Og så har vi en mega pakke med garanteret 82+. Okay, ja, men lad os da bare hoppe ud i de her premium spillerguldpakker, så 2 af dem kan ikke handles, 1 af dem kan. Og lad os starte med den første, så er det ud med et board, engelsk, John Stones, ja, John Stones simpelthen. Det er sådan, jeg tror straight up, det er sådan 5. gang, jeg bagger mig eller sådan noget. Det er lidt specifikt måske, det fik også til at lyde, som om det var meget, ikke fordi det voldsomt meget. Og i næste her, får vi heller ikke noget godt. Er det en... Ja, det må være en vishka. Igen, jeg ved ikke, hvorfor jeg overhovedet forsøger at udtale navnet faktisk. Det var bare, jeg får mig selv bare til at ligne en kæmpe spasser. Hvad jeg gør sådan, Ashley Young får vi her, Solly March får vi også. Ikke noget at råbe hurra for igen med den her pakke. Der er lidt også lige en cheeky Jens Stryger Larsen, men nu har vi 2, 4 pakker tilbage. Oh,
der må godt lige, komme bare lige den der. Jeg ved, Chilemans var faktisk et virkelig, virkelig godt på, for at være helt ærlig, selvom han ikke går for mere åbenbart. Og vi får os her. Jeg troede lige, der var noget. Hvis det er John Stones igen. Det er fucking John Stones igen. Oh my god. Jeg har lige sagt, at jeg pakker ham hele tiden. Og så får jeg ham to gange i streg. Altså, det er lidt sjovt med EA, bare det var sådan en EO crowd. Get fucked, man. Grunden til, at jeg også nævner det her, det er fordi, det så ikke. Men inden jeg gik i gang med at optage, der åbnede lige hurtigt min smukkikspakke. Get dem, der lå i den. Anyways, megapakken. Den sidste pakke, vi har de her to special packs tilbage. Vi får 82 plus. Kom nu lige med et eller andet piece, EA. Jeg vil så gerne se det. Bare lige. Og lige godt satans. Okay, let's be honest. Det var ikke særlig godt. Men det kan det blive nu. Igen, jeg aner ikke, hvad det her næste generationsspiller er. Jeg har absolut ingen idé om det. Altså, jeg vidste ikke engang, jeg havde fået den her pakke her. Det har jeg åbenbart fået, fordi man har forbestilt spillet og går ud fra. Jeg kan ikke huske, hvordan det er. Hey! Let's fucking go, det Christian Pulisic. Let's go, man. Come on, vi tager det. Jeg ved ikke engang, fordi det er et voldsomt godt kort. Jeg er bare glad for at se det faktisk en spiller, jeg sådan godt kan lide. Så yeah! Let's go! Nå, og med det sagt, så er det altså blevet tid til den her Icon Pack. Garanteret Icon Pack, hvor du får et, jeg går ud fra, det er et midt Icon. Man kan sige, sidste uge pakket jeg vildt mit første Icon nogensinde. Veron. Og det her kan så blive en anden Icon nogensinde. Den er selvfølgelig lidt en fraud, fordi jeg garanteret har fået det. Det var lidt federe sidste uge, fordi det er sjovt at komme som en overraskelse. Men for til gengæld vil jeg sige, at jeg har store forhåbninger. Til den her pakke her. Store, store, store forhåbninger. Fordi jeg har brugt 300k på det. Ej, jeg har brugt cirka 300k på at lave den. Jeg har brugt en del coins i hvert fald. Og det kunne være nice, hvis det rent faktisk var det værd. Men lad os se, hvad EA har gemt til os her. Det er... Pavel Nedved. Det er sgu da ret decent, er det ikke? Er det godt? Jeg ved ikke, om det er godt. Guess we'll take it. Wow, han har 80'erne skridt, 50'erne smagfod. Hold da i kæft, man. Okay, shit, jeg har lige tjekket hans footbin. Han går for 400k. Jeg kan godt ikke sælge ham. Men det er faktisk, jeg er i profit, hvis man kigger på det på den måde. Jeg brugte måske 280k. Ej, det tror jeg ikke engang, jeg brugte så meget. 200k måske. Der omkring på at lave den her SBC. Det var faktisk virkelig godt. Det er faktisk en rimelig decent, I guess. Altså, i forhold til, hvad man ellers kunne få. Altså, hey, vi tager det, Pavel Nedved, let's fucking go, man, kom nu. Tænk, det er også lidt dumt, det er mig, der sidder og laver den der reaction der, fordi igen, jeg har absolut ingen idé om det overhovedet er godt eller skidt. Så der er sikkert mange derude, der sidder og tænker, Kraus, det var en insane pack, eller i hvert fald en rimelig decent pack, så hvorfor sidder du ikke og mere hype, og jeg sidder bare her og sådan. Jeg ved ikke, hvad fanden jeg lavede der, men anyways. Ja. Og well, med det sagt, så var det så det for den her lille hurtige pack opening video her, mine damer og herrer. Endnu en af slagsen in the bag. Og ja, det var faktisk, altså overordnet set vil jeg sige, jeg er faktisk rimelig tilfreds med, hvordan det er gået. Ikke fordi der var noget sådan insane på, men vi får Pavel Nedved, som er rimelig decent. Og så, ja, ikke mindst også det her med, at jeg får Chileman, som var fuldstændig unexpected. At han ikke går for mere, det er bare en skændsel. Men sådan er det i det her spil her. Om ikke andet, så er jeg rimelig tilfreds her i hvert fald. Jeg håber også, I har set med derude, har været tilfreds med at se med her i hvert fald. Fordi der er ikke mere for den her video her. Så pack opening done her. Anna altså heller ikke at sige, end selvfølgelig som altid, tusind mange tak, fordi at I smadrede sammen. Hvis I nyder den video her, så glem selvfølgelig ikke lige at gå ned og smide like på den. Subscribe til I som jer. Og vi ses.